Jeg skal sige noget til dem. Programmerne er nummereret fra 1 til 1000 og gælder som lotterisedler. I anden afdeling trækkes der lod om et stort opklæbet foto af Stoff Smith, taget af Jan Persson. Desuden er der to tegninger af Stoff Smith gjort, foretaget eller tegnet. Af Claus Albrechtsen og Birgit Schmidt. Endvidere er der Tim Rosenkrantz' bog Dus med jazzen. 2X står der. Det må være eksemplarer. Så er der LP'er med Svend Asmussen og med Svend Asmussen og med Grappelli. Og så siger jeg igen, programmet koster 3 kroner, og pengene går til Christine. Husk det nu. Plakaten efter foto af Jan Persson sælges i foyeren i pausen og koster 10 kroner. Se, nu sker der det, at anden afdeling begynder. Og der vil jeg gerne præsentere dem for et, efter min mening, mægtig godt dansk orkester. Arnvid Meyers Orkester. Og de har med sig en af de bedste tenorspillere, jeg har hørt. Jeg er selv gammel bopmusiker. Og jeg husker tydeligt hans første plader med Gillespie. Og det er altså kort sagt Don Byers.